skal igen se på flere dyr fra søen. Kredsen prøver ihærdigt på at fange de dyr, som kunne være interessant for os at høre om. Man skal ikke regne med at fange alle de dyr, som man gerne vil se ved sit første forsøg. Men hvis man væbner sig med en masse tålmodighed og ikke giver op, skal man nok fange noget spændende. Efter et par forsøg fanger kredsen nogle spændende dyr, og det er dem, vi skal høre om i dag. Velkommen til Den Danske Natur. Ikke sådan lige umiddelbart. Jeg havde nogle år, der udlovede jeg præmier til børnene, der fangede nogle bestemte dyr. Ja. En lille vandsalamander. Men dem er der så mange af, så det holdt jeg op med, fordi de kunne faktisk fange dem hver eneste gang, der var nede. Jeg tror, det var 6 eller 8, de fangede én gang dernede. Nå. Og har fanget også laverne hernede, så det var lidt sjovt. Men så heldig er vi måske ikke lige i dag, eller hvordan? Nej, det er nok også... Vi skal også nok lige lidt længere hen, for at de er her. De er nemlig ikke ret lang tid i vand. De er faktisk oppe i skoven det meste af tiden. Okay. Hov. Fik jeg lige lidt vand. Hov, yep. Der kom noget. Ups, sådan. Ja. Tager vi lige herover. Og det er et dyr, der har et drabeligt navn. Ja. Hvad hedder de? Ja, nu kan vi lige tage den op først, så kan du gætte på, hvad den ligner med den bagkrop der? Den har jo også sådan et langt rør der. Ja, er det også en snorkel? Ja, det er det lige nøjagtigt. Ja. Det er simpelthen også et åndrør, der er der. Den her skorpionstæge. Og sådan en skorpionstæge der, den har ligesom en del andre dyr, der lever hernede i vandet. En helt egen måde at få føde på. Den spiser alle de hæletusser, den overhovedet kan komme afsted med. Okay. Og så, hvis nu man prøver at se kloen, den har der. Hvis nu, nogle gange, så kan man altså godt snyde den. Hvor man så tager sådan en her ned, så man kan få den til. Så, ja, så kan den lige være lige færdig. Den bruger den til at holde byttet fast med. Ja. Nu kan jeg godt mærke, at det her det ikke lige er... Det er for stor bytte. Ah. Så holder han simpelthen fast. Og hvis så man kigger rigtig godt efter, så har han sådan lige det dut der midt på. Imellem. På forkroppen. Ja. Og det kan den bore ind i en haltus, eller et andet dyr, den fanger. Og så sprøjter den simpelthen gift ind. Og det gift, det gør to ting. Det lammer dyret. Faktisk slår det ihjel. Ja. Og så opløser den det der indeni. Ind i dyret, sådan at alt hvad det er, at tarm og hjerte og alt hvad det er, det simpelthen bliver opløst. Og så bliver det ligesom en suppe der derinde, som den så kan suge ud igen, fordi den har jo ikke nogen tænder. Nej. Så den er ikke i stand til at dele noget af byret. Den kan ikke tage hud og sådan, så for den. Så den simpelthen opløser det, og så kan den suge det ind igen af samme kanal, som den sprøjter giften ud. Så det, man egentlig skal forestille sig, i en haletus, hvis det her er mine hænder, den jo er sådan lidt tyk, nu er de her ikke det, men de er sådan lidt butte. Ja. Så vil der ske det først, det er, at de vender sig om på siden. Det er et tegn på, at nu er de bedøvet. Mm. Og så går der ikke så lang tid, når de... Det går selvfølgelig lidt tid, inden det der opløsningsvæske, hvad det er. Ja. Det virker, det er nogle enzymer. Så kan man simpelthen se, kroppen er sådan lige så langsomt bliver tyndere og tyndere og tyndere. Og så til sidst, så er det kun huden der tilbage. Så har den taget alt det der indeni. Så er den lige tømt den. Så er den simpelthen tømt det. Den er lige sugt det ud. Det lyder lidt makabert. Det lyder meget makabert, men det er jo den måde, den gør det på. Ja. Men er det ikke også makabert at se et dyr, der spiser
Jo. Et andet dyr, altså, hvor den har tænder og så videre. Det her, det er så bare den måde, den gør det på. Det er en helt anden måde, at gøre det på. Det er effektivt. Det er det. Så det var en skorpion til. Nu er de ved at have... Jeg tror, de slås lidt, de to. Det er godt sådan ud, ja. De konkurrerer om, hvem der skal være den stærkeste. Og dem kan man så også se nogle gange. Der kommer, hvor de er. Ja. Men hvad spiser de også hinanden, så? Altså, det kan de godt finde på. Ja. De tager, hvad det er. Men de der klor der, de ser også vældig, vældig drabelige ud. Og det er simpelthen, det er bare nogle, de bruger til at holde fast med. Ja. Se, nu fik han til at holde fast. Ja, ja. Ah, næsten, der, se. Ja. Det er fordi, den er tyndere, den her. Ja, så tror den, det er let at bytte. Ja. Se der. Ja. Hvor er han fast? Ja, så vil jeg nok gerne have den med ind til midten, så den kan... Så jeg kan godt sprøjte gift. Ja, nemlig. Jeg kan godt nare den. Ja. Så der var lidt mere at komme efter her. Ja. Men et spændende dyr også. Det må man sige. Som jeg også hører til. Det er jo i en sø eller et vandhul, der er det nøjagtigt ligesom på land, at der er både rovdyr, og der er græsæder, og der er jo det hele. Ja. Og det, der foregår derude, det er nøjagtigt lige så drabeligt som på land. Ja. Det skal man så bare vide. Det er bare, vi ser det bare ikke. Men det sker alligevel. Der er jo byttedyr, som er alle de her haletusser, og så er der nogen, der er rovdyr, som spiser den. Sådan er det. Ja. Det kan være, vi skal prøve at tænde lidt længere om, fordi det kunne jo være, der var helt der. Lad os prøve det. Men sjovt, nu kunne vi næsten ikke fange dem, og så fanger vi lige to på en gang. Ja, jamen. Nogle gange. Sådan er det. Men de er her. Det var haletusser. Ja. Og ikke ret meget mere lige her nu. Jo, det var der faktisk. Vi har jo igen med dyr at gøre som en del, de ser på land, altså oppe i luften, som ser helt, helt, helt anderledes ud. Og det navn, der er døgnflue, det er faktisk ikke engang helt løgn, fordi der er nogen, der stort set ikke lever mere end ganske kort tid. Jeg har læst om hanner, der er nemlig flere forskellige slags døgnfluer, at de simpelthen ikke er udstyret med maver, fordi... De skal op og parre sig med hunden, ja. og det er jo den mission, de havde her i livet. Så der er ingen grund til, at de skal belemres med en mave. Men man kan prøve at se her. Der er nemlig mange forskellige slags døgnfluer. Den vi har dernede ser ikke ud helt ligesom den her. Men igen, det er det på bagkroppen, man skal kigge efter, hvor mange af de der halenokker, den har, hvilken form de har. Og hvis man kigger den dernede, så var det jo tre. Og de var trådformede, ja. Så er det næsten helt sikkert, at det er en døgnfluelarve. Ja, ja. Og så når den er færdigudviklet, så kommer den til at se sådan der ud, hvor den har sådan en meget karakteristisk positur, når den sidder op på en plante. Så har den det der halen, der stikker bagud, og så vil de to tråde, der stikker ud. Det kan man altid kende en døgnflue på. Ja. Det har de nemlig. Det er det karakteristiske. Okay. Og når de flyver hen, så er det også nogle fisk, der meget gerne vil op og snappe sådan en. Men det var her, vi også hernede. Ja. En døgnflue. Og der er også lige et lille billede af den her, hvor man kan se også, hvordan der er forskellige typer af den. Ja. Hvad der hedder de nymfe? Det er den her nymfe, når den ikke er voksen. Ja. Altså. Aha, okay. Det her, det er en nymfe. Nogen kalder det også for en larve. Ja. Det kommer ikke helt dem, jeg gerne vil have. Sådan er det. Men jeg har også været hernede med børn, hvor vi stort set ikke kan fange noget. Når temperaturen den skifter meget hurtigt, så flytter de længere ud. Okay. Er det for, at det er koldere? Ja, jeg tror simpelthen, det er det. Ja. Men så længe synes jeg ikke, vi har haft sådan en varm temperatur.
Næh, men det er alligevel måske nok, når solen bare står på. Ja, det, temperaturen den. Jeg plejer også at have et termometer med hernede, for at i mål, hvad det er nede i vand, hvor man kan få en fornemmelse af det. Ja. Har I nogen fisk i søen? Hvad siger du? Har I nogen fisk i søen? Ja, der er fisk i. Mm. Ja, det er der. Der er praktisk pænt store arbor. Okay. Gedder. Ja. Og så selvfølgelig også skaller. Ja. Men der er fanget en hel del rigtig flotte arbor her. Rigtigt. Ja, det var for nogle år siden nogle drenge, de var helt vilde med at komme herned for at fiske. Ja. Det er fint, det må man gerne. Nå. Helt gratis eller hvordan? Det koster ikke noget som helst. Nå. Det er Naturstyrelsens areal, vi er på her, så det, de vil gerne have, man får den oplevelse af et fisk. Ja. Men hvis man er det, jeg kan aldrig huske, om det er 16 eller 18 år, hvor man skal have det der fiskekort. Lystfiskertegn, ja. Ja, det skal man have så. Altså, ja. Det er obligatorisk. Det er klart. Det skal man jo ikke, hvis man er yngre. Nej, det er det. Der er så nogle skoledrenge der, eller piger. De synes det, men det er alle tids at komme herud med en madpakke. Det er da også rigtig hyggeligt. Det er rigtig hyggeligt. Det er faktisk et godt sted, hvor der er læ fra næsten alle sider. Og bord og bænke, man kan sidde ved. Så det må man gerne. Det er lige så godt vejr som i dag. Ja, men det er jo helt pæft. Det er ikke fanget. Det er helt. Nej, det gør man ikke. Det er rent gevinst, at være ude i sådan noget vejr. Så kan det være, næste gang jeg kommer, så er vi frøer. Men det er måske ikke lige så nemt at finde dem. Er det for nogen? Frøer. Jo, det er. Men de går de ikke på land lige så snart? De går på land. Ja. Fordi så begynder de jo, så smider de jo gællerne. Ja, lige præcis. Og så ånder de ved lunger. Ja, det er det, jeg mener. Vi finder dem nok ikke i søen. Nej, det gør vi ikke, men vi kan finde dem med både bagben og forben. Altså, ja. Vi kan simpelthen se udviklingen. Ja. Så det er jo lidt sjovt. Ja. Så der var lige gang i den der vandkald. Men jeg prøver lige en sidste gang herovre, eller så er der ikke mere på den lokalitet her. Vi forlader nu den sø, vi har undersøgt her. For at se, om vi har mere held med at finde nogle andre dyr nede i en af de andre søer, der er herude i Løvebakken. Der er tre søer i alt derude. Det her, det er så den største af dem. Nu prøver vi at se, om der skal være mere held. Yes. Længere nedad. Men den sø, I er ved at få udgravet, den bliver vel egentlig større end den her, gør den ikke det? Hvorfor nu? Den nye sø. Den nye sø er meget større end den her. Ja. Ja. Så der kan også blive lidt dyreliv. Der skulle gerne blive en masse oplevelser for alle, der er interesseret i sådan noget der. Ja, ja. Og jeg synes, at det er fantastisk at komme ud og undersøge. Ja. Så nu tror jeg faktisk, at jeg så en fisk, der sprang derude. Ja. Så jo, det bliver rigtig dejligt. Og så ligger den sø her jo tæt på 700 meter fra Naturcentret, hvor den anden kommer til at ligge 250 meter fra. Ja. Så det er en stor forskel. Og så kan få en sti, der går lige direkte derover. Ja, ja. Så det bliver rigtig godt. Så det er også for dem, der ikke er så godt gående måske? Der ja, men også, at, hvad hedder det, hvis man nu mangler et eller andet, man ikke lige har fået med, fordi man skal jo have pakket det hele her. Det tager lidt lang tid at gå hen til Naturcentret for at finde det, man måske lige har glemt. Ja. Det kan jo gå lidt hurtigt nogle gange. Det er rigtigt. Det er helt utroligt, så meget der er sket på 3 uger her. Hvad siger du? Jeg siger, det er helt utroligt, så meget der er sket på 3 uger her. Jamen, det er helt utroligt. Man kan faktisk ikke kende det. Nej. Men sådan er det. Ja. Det er en forandringens tid, men det er jo det hele, der starter. Ja. Det er jo et nyt år. Det er det. Det er helt fantastisk. Nu vil vi se, om der er noget her. Yes.
Er det dunhammerne, der det der tilbage af dunhammerne der? Er det, der står herude i? Ja. Det er padderokker. Okay. No. Og hvorfor det er sådan en fuldstændig dominant padderokke her, jeg ved det ikke. Men det må jo være nogle vilkår, de godt kan lide. Ja. Der er, altså den sø her har været totalt eksemplarisk for, ja, det ender så måske for 15 år siden, det er ved at være nogle år siden. Der var der alt, hvad der skulle være her i. Så begyndte de her padderokker simpelthen at dominere fuldstændig, sådan at det er jo svært at finde dyrene. Nu må jeg jo se, om der er nogen her. Ja, ja. Godt se, den ser helt anderledes ud i den sø. Nu kommer der også bare noget. Og det var den første sparkfugl, vi tog uden haletusser. Ja. Så de er ikke her, men de er andre steder i søen. Det er det. Vi så jo æggene sidste gang i den her sø. Ja. Så det ved vi, det er. Ja. Men så må vi se, om der er noget her. Det er slet ikke sikkert. Nej. Så må vi gå et andet sted hen. Bare lidt. Der var lidt, ja. Okay. Også andre dyr, end vi har fundet. Nu skal vi se. Det var det her døgnfluen, vi har der. Yes. Men jeg så også nogle andre dyr. Så kom der så lige en der. Ja, vi skal tage en bagt op, så vi lige kan få det delt lidt. Det er nemlig en bugsvømmer, den der. Ja. Den lille der. De kan også være meget større. Okay. Og den der, den hedder en virvel. De kan godt være sådan på... Der er også nogen, det kalder det noget andet. De kalder det radiobiler. Åh, det er godt lige sådan en... Ja, sådan en, der drøner rundt. Der drøner rundt, ja. Ja, der er faktisk nogle helt andre dyr her, ja. Det tænker jeg også lige på. Nu prøver jeg at se her. Der er faktisk ikke en eneste haletusser. Nej, og så den der, det hedder en virvel. Ja. Ja. Den er lidt tykkere i det, ja. End de andre. Den er også der. Den bevæger sådan meget hurtigt rundt. Ja. Den kan også godt være på overfladen af vandet, hvor det så ligner næsten sådan... Så jager den simpelthen en dyr deroppe. Aha. Vi prøver at se her. Den der vandbænkebider. Hvor var den nu henne? Den var der. Hvis lige vil være venlig at gå herind. Sådan. Jeg tror, jeg fik den her. Det gør jeg også. Og nu ved jeg altså ikke, om den, hvis jeg tager den her over i, om det er til at fange den med kameraet. Det tror jeg. Altså, når man ser den, så ligner den jo simpelthen en almindelig bænkebider, som man finder op på land. Ja. Og der er jo ikke nogen, der er i tvivl om, at den er nødt til at have gæller. Men det, der er mange, der måske ikke ved, det er, at den, der lever på land, den faktisk også har gæller. Nå? Ja. Det er meget specielt. Hvis man finder en bænkebider på land, så skal man altid lede, hvor der er fugtigt. Ja. Og det er simpelthen fordi, den ånder eller trækker luften ind med gæller. Okay. Og bare der er lidt fugt, så kan den simpelthen få dækket sit behov for ilt. Så okay. De er jo meget tæt beslægtede med hinanden, så, men den ene lever så fuldstændig i vand, og den anden lever i et fugtigt miljø. Ja, man finder dem altid under en fugtig sten. Ja, det gør man nemlig, og det er simpelthen fordi, de har gæller, ja, okay. De kan trække ind. Der skal jo ikke ret meget til. Nej. En fantastisk tilpasning. Det må man sige. Sådan en vandbænkebider her, den er, det er ikke dem, vi er vildest med at finde i vand, fordi de fortæller, at vandet måske ikke er helt okay. Nå. Vi har sådan nogle indikationsdyr, der fortæller lidt om, hvordan vandkvaliteten er. Og de bruger biologerne også. De bruger simpelthen dyrene til at finde ud af, om vandet det har
en acceptabel kvalitet, eller man måske skal gøre et eller andet for, at det bliver bedre. Ja. Og så giver man det nogle tal, grupperer dem efter, hvordan man mener, at vandkvaliteten er. Så ved du, hvad det er, der gør, at vandbænkebideren den indikerer, at... Det er, fordi den ikke behøver så meget ilt. Ja. Den kan simpelthen klare sig, uden at det skal være ret meget ilt i vandet. Ja. Og det er det, der tit er afgørende for, om dyrene de kan leve det ene sted eller andet, det er, hvor store krav de har til at få ilt. Ja. De, der bare kan stikke et rør op, de er jo fuldstændig ligeglade med, hvordan vandet er. De skal bare have nogle dyr, de kan leve af. Ja, ja. Og så noget vand, de kan svømme i. Ja, ja. Og hvorimod de andre, de jo er afhængige af, at de kan få ilten ud af vandet. Ja. Sådan en som vorflålavn er, den skal have rent vand, ellers ja. Så vil den overhovedet ikke være der. Den er okay. Tilpasset til det. Ja, ja. Så det er simpelthen det, der er afgørende for, om dyrene de lever der. Se, der er en vandbænkebider mere eller mere. Ja. Men det var nogle andre dyr, vi fandt her. Vi kan også prøve at gå en tand længere om, fordi der hvor vi fandt haletusser sidste gang, det kan være, der var noget spændende. Hvis vi kommer om en måned, så er det her stort set dækket af de der padderokker. De er virkelig, virkelig, virkelig dominerende. Og jeg har prøvet at spørge nogle biologer i herinde i kommunen, hvorfor de kommer. De kan ikke rigtig give nogen forklaring, inden de siger, jamen, det må være et godt miljø for dem. Ja. Men det er jo sjovt, fordi de har jo egentlig groet sig sådan derop bare lige på de tre uger. Jamen, det er, du kan godt se, det er noget livskraft, noget der er grokraft i. Ja. Prøver vi igen her. Det skulle være noget her. Det er ikke sikkert, at det var her, vi fangede frø i sidste gang. Ja. Men haletusserne kan være mange andre steder. De er i søen et eller andet sted. Men om de er her, det ved vi jo ikke. Men ægget, de er i hvert fald væk. De er udklækket alle sammen. De er udklækket, og det er vi helt 100% sikre på. Ja. Nå, jeg tror, at der alligevel kommer lidt andet her nu. Se, der var haletusser. Ja. Og faktisk en temmelig stor en der. Ja, det skulle jeg lige sige, det kunne jeg se helt heroppe. Ja. Og det var jo også sidste gang, hvor vi ikke fandt frø nede i den anden sø, men hernede. Så derfor kan vi godt se, at den er noget mere udviklet. Den er større. Ja. Prøv at se, halebremmen, den er jo ved at være helt udviklet. Ja, lige præcis. Det er næsten en fisk nu. Ja, den er blevet stor. Ja. Og så fandt vi et dyr, som jeg har let efter. Ja. Oh, ja, det er den der. Den der her. Det er vandkalvelarven. Den der. Ja. Den er bare ikke så stor, men den er det. Det er en vandkalvelarv. Ja. Jeg ved ikke, tidligere her i udsendelsen, der var det den mørke bille. Hende jeg fortalte om, der trak vand eller luft ind ved at løfte dækvingerne. Ja. Den har de der, sådan ligesom en klo, hvor den også har gifttænder i. Eller det er jo ikke tænder, men giftklor. Ja. Den kan sprøjte ind i gift ind i for eksempel haletus. Fuldstændig på samme måde som skorpionstenen den gjorde. Ja. Og så har den her også, den har gælder op på bagkroppen. Og så kan den også hænge i vandoverfladen. Se, nu hænger der i vandoverfladen. Det er fordi, så tager den simpelthen luft ind. Den har hår på de der to ligesom, kløfter, den har bag på hanen. Ja. Og der er det simpelthen, den hæfter sig fast i vandoverfladen. Ligesom skorpion, ligesom hvad hedder den, skøjteløberen kunne hænge sig fast i, eller løbe ovenpå på vandets hinde. Så kan vandkalvelarven hænge sig fast i vandhinden. Okay. Og så til luft ind. Prøv at se. Ja, nu må se, hvor lang tid den gør det. Ja. Og det er det, den simpelthen er i gang med nu. Den tager luft ind, så den er i stand til at jage nogle af dyrene, der er dernede. Utroligt. Så
Man kan se, at den reagerer på de andre insekter. Ja, det gør den. Men det er fordi, den vil gerne ud og jage. Den, det er simpelthen, ligesom man på savannen har nogle af de allerhurtigste, så er det her en af de hurtige og grådige rovdyr. Den er virkelig, virkelig grådig. Se, det er lang tid, den har. Den har behov for. Den har, hvad hedder det, tager ild ind. Så hænger den bare der. Ja. Ja. Det var noget lidt andet, vi fandt her også. Men du siger, den sprøjler gift ind, ligesom... Ligesom skorpionsten, ja. Og så suger det ud igen. Okay, så det er på samme måde, den opløser indvoldene? Ja, det er på samme måde. Ja. Men det er jo den, jeg fortalte, at der var en længde så stor her i den anden sø, vi fangede. Så der er også mange, meget forskel på arterne der af dyrene her. Så derfor er der selvfølgelig også forskel på hvad hedder det, størrelsen af den. Vandkælverne har meget, meget forskellige. Jeg tror, det er over 50 forskellige der af dem. Ja. Ja. Det er helt vildt. Ja, det er meget forskelligt, og det er en lille, lille detalje, der er til forskel fra de forskellige. Altså, det tager lidt tid at skille dem med. Jamen, det er ikke noget, man bare lige gør. Nej. Der er vist to haletusser hernede. Man kan virkelig se forskel på, hvor udviklet de er af de to. Det er den lille, den der. Ja, og den her, det var ikke ret lang tid før, den får bare urin. Nej. Det vil den få i næste uge. Måske endda i slutningen af den her uge, så begynder de små at komme frem lige så stille. Ja. Det ser vi måske i næste afsnit. Det er helt sikkert. Hvis vi havde den der til at være i et akvarie, og så fulgte den, så ville det gå lynhurtigt, fordi så kunne vi selv regulere temperaturen også. Ja, lige præcis. Men det var også vandnymfen, vi havde igen. Og vi havde døgnfuglarven. Så det var bare et tag, vi fik det hele der. Jeg tror da, jeg vil prøve igen, fordi det var da lidt spændende. Ja. Det jeg tager op her, det er jo noget fra sidste år, som ligger nede på bunden nu af padderokkerne. Nå, der kom vist en vandkald. Den voksne. Så har vi både larven og vandkalven i den samme. Det er jo vandkalven, vi har der. Ja, der er jeg. Jeg ved ikke, hvor vandkalvelarven den bliver af. Hvor blev den nu af? Det var vandnymfen, der kom der. Er det ikke også en... Jo, det er en vandkandelav der. Ja. Der er en mere. Og der er en mere også. Så der er to nu. Ja. Ja. Det var så et godt sted at lede efter dem. Ja. Ja. Så det kunne alligevel lidt, at vi gik herom. Ja, det gav lige lidt mere. Det er jo fint. Ja. Men sådan er det jo. Der er meget forskel på, hvad man finder hvor. Ja. Så det er det. Og det er bare at gå på jagt. Hvis man er interesseret i det. Ja. Og hvad hedder det? Noget der er hvidt, og så sådan en bak der, så er det, men meget, meget nemmere kan se det. Så gammel dåse, man har haft fisk i, eller hvad i alverden man nu kan finde, så kan man finde det. Ja. Bedre se det. En eller anden hvid beholder. Jeg tror, at vi skal hælde det ud igen. Ja. Yeah.